Arbejdersønnen går på gymnasiet. Derfor går han også til bal i den borgerlige forening for at danse med sine piger. Arbejderkonen råder ham til det. Hvor er det pigehul? Dufter så lige ud. Renvaske nedringet op til date. Hvor er der overbud? Hvor slår de håret ud? Alle de flotte piger, yes man, come on and say it. Det er til bal i den borgerlige. Man glemmer sine piger sover i pigernes egne øjne, nøgne skuldre. Swinger, skotter man længe og længe. Der er der fame heller ikke fri. Find folk, der ringler og tænger. Måske det er mod demokratiets teori, men der er ikke noget så skønt som rige piger. Deres halse og rygge er usårlige, men fortil er mundene åbne og brundende. Og de smalle flagre bøger lækre hænder, og de smilende hvide nyde knækker tænder. Oh man, og vierne prikker over ierne. Hold da helt kæft, det er der intet, der kan overstige. Og svinger rundt med borgerpiger til valg i den borgerlige. Har du husket lomterklæde til Sveen? Ja, nu vær, mor. Jeg husker det hele. Men det vil jeg have lov at sige. Bestyrelsen i den borgerlige. Det er byens finans, det er dem, der er herrene. Socialdemokraterne og ikke milliarderne. Det er de borgerlige, der er den knaldhårde kerne. Det bedste ved det hele er brysterne, der sidder der bag kjolen og ryster med. To vorte prikker, det del med så det flår i. En tænder for at gribe rundt omkring og føle på de bløde runde ting. Det er kapitalismen, der har både piger og penge. Al vores fremtid er i deres pigers sænge. Oh man, og vierne prikker over ierne. Nej, de borgerlige er sku ikke til at overstige. Så det er klogt at gå til valg i den borgerlige. Hold nej, de borgerlige er sku ikke til at overstige. Og svinger rundt med borgerpiger til valg. Arbejderen mindes ballerne i fagforeningen, dengang forsamlingsbygningen hed Valhal. Der var engang et godt refræng, som vi sang, da jeg var lærerdreng. En satens dyr, flot og fyr, en ordentlig tyr. Så krig til rigtig fagforeningsmal, der følger man naturens kald. I forsamlingsbygningens have var den streng, når vi gik i den grønne seng. Men det interesserer os lækker høre. Men der i tiden en violerne knak. Jamen hold da kæft, hvor vi åh og vi drak. Det var ikke øl, det var brændvin fra fæ. Mens alle kvindfolkene ventede på ras. Jo, det var sat med årgier, som ingen andre årsiger. Du har da aldrig fuld. Men sanselig. Og pjat med dig. Uslanselig. Men det var også meningen, når der var pal i fagforeningen. En rose på vej, tralla, en blomstrer kun for mig. Som nogenlunde løb refrængt, når vi mødtes i Valhall hele slængt. Både mænd og kvindfolk sammen i sjak, for giv den lak. Vi arbejder har lært sammen hold, så vi forstår kom sammen til sol. Særlig en af alle fabrikkens piger var en særlig kærlig drejespiger. Hvem var det? Når hun stod ved jobbet i maskinfabrikkens hal. En virtuos sko i jern og metal. Sikken fart, sikken rytme, det var fuldendt produktion. Det var industripin i egen høj person. Man skal ikke overdrive. Og når hun gik til knaldball, så rystede det hele Valhall.
Hun kysset stort og brandrødt og ikke sort og kvalmset. Hun var en ædelsten, min søn. Når der var valg i fagforeningen, en rose på Hawaii. Tralla, den blomstrer kun for mig. En rose på Hawaii, den blomstrer kun for dig. Min sjæl er glad og fri og fuld af sværmeri. Du kan sgu huske den. Fordi vi lykken fandt, som os to sammen var. Og så havde hun sangstemme. Jeg er din lykkepige. Vi er i himmerige. En rose på Hawaii, min skat, den blomstrer. Lad os danse den, Elinor. Det må være det, romeren kalder ikke ukærkommen vold. Ja, vi havde en latin i hovedet. Ikke som vores tids ungdom. I danser bare rundt og skæver jer hver for sig. Tomt gej. Hun sand bærer jeg med at få børn. Så kaj. Bare rolig, han går kun i seng med bøger. Han er så klog, så han kan tage litterære tidsskrift bagfra. Så, hvorfor skal du blive sjovfuld? Gå i seng med bøger, det er da ikke sjovfuld. Jo, det er. Ja, så skal man ret nok være at blive meget fint mærkende. Om jeg har slet ikke tid til det her. Arbejderen kører sig en tur i den nye bil. Flygter ud på landevejen. Flytte sig fra sted til sted. Tag en sviptur væk fra buret, hvor man kender hver en tramme. Hvor ens tanker bliver beluret. Sætte sig og start sin motor. Første gnistgear, fuld antænding. Læne sig tilbage og lytte. Om der nu er fin forbrænding, speede op med kompressionen. Løft ind op på kongetronen. Sæt og ny sit eget regime. Sæt og pas sin egen maskine. Bliv en anden end sig selv. Komme fri af fortovskanten. Glide lækkert uagen. Sig farvel til hele banden. Spejlene blank igennem byen. Spejle byen i sin lakering. Spejle sig i byens vindue. Spejle penge, investering. Fjern turist på promenatur. Smile fint til alle de glade bruger. Det er som at få lov at nasse. Føle sig som overklasse. Mærke længslen, søg mund vand. Giv den fri, lad den spacere. Fange alfa vejen ind. Og lad friheden accelerere. Motorvejen er fuld af svar. Ligger lige til at spørge. Åbner sig med glavin, når hun får de 140. Der i motorvejens orkan drukner hele arbejdsdagen. Først der i det store liv får ens liv et perspektiv. Vi et folk, der kører frem nu, sittende i vores egen vogn. Mens vores slægt af småkors folk altid sagde i samme sogn. Nu er vi ikke stavnsbundt mere. Vi behersker landevejene. Vi er blevet voksne, men nu, nu er vi sgu blevet vores egne. Flytter os fra sted til sted. Føler vi har slægten med. Og vi sitter ikke i kviksand. Hvis den ellers kan starte den satens blikspand. Vores mænd kører rundt i noget, som de tror er deres biler, men velfærden hænger i en flosset strop. For vækslerne kører med, de ser suget fast som iler. Til vognen er betalt og godt skidt op.
sådan er der sørget for, at der er aldrig nogen, vi ejer. Alt bliver til ingenting, som en kernløs nø. Selv en mand med eget hus er bare kreditforeningslejer, når villen er betalt, er man dø. De mænd med blinde øjne kører rundt i flotte løgne, kører rundt i evig ring, kører rundt i ingenting. Sådan ser mænd hele aften og om dagen i virksomhederne, i noget som ikke er deres, ikke dem. Man længes, men man griner os, de er jo sorte pærene, det er ligesom aldrig ham, der kommer hjem. 100 millioner stakkels mænd, der aldrig kommer hjem. I fjernsyn kigger man på livet, men det er aldrig vores, for det er altid livet uden en sæl. En masse neger lige på vejen, Grand Prix melodier kores, det hele løber ud i et helmel. Raketter bliver talt herop, og man ser bomber falde, og pæhatte skyer, det er flot at se. Og kloge fremme mænd fortæller, vi bliver uslet alle, men alle bliver til ingen i TV. Vi folk får blinde øjne, alt tåger ud som løgne, alt kører rundt i ring, alt bliver til ingenting. Samtidig dem man ser er rigtig stor snut og gemene, så vil man protestere, sæt dog i sving. Men skønt vi ser i million, vi ser vi os alene, og vund protesterer man os på ingenting. Alle mennesker uslet oven i køb, det er en sæl med uden protest. Arbejderkunden sidder derhjemme og mindes foråret 45, dengang arbejderen tænkte socialdemokratisk. Jeg har bedraget dig en nat. Det er løgn. Man var barnfuld af sjov. Med hvem? Jeg har som ligget med en bog i stedet for. Han havde så meget charme. Jeg lå som med to. Hvornår har du lært at læse? I nat. Hvorfor to? Socialdemokratiets historie. Ja, det er sådan en stor rød bog for altid at have stående derhjemme. Jeg har aldrig været særlig stiv i læsen, vil du. Men så for lige en aften kom jeg til velvis til at sætte op blære i den. Ved du, hvad der står? Arbejde er kilden til al værdi, og arbejdes ubytte bør derfor tilfalde dem, som arbejder. Socialdemokratiet kræver derfor produktionsmidlernes overgang til samfundsejendom. Det er løgn, Kaj. Det der har du ikke fra Socialdemokraterne. Det står der, skulle sige, 348. Jeg kan nemlig huske det, fordi der er ikke noget sigtal på det sted, og derfor regner jeg det ud. Og i øvrigt på side 349, der er der sådan en tegning med en masse krusduller og grønne blære, og der er sådan en brud og en fakkel, og så står der frihed. Nej, tænk nu stille, Kaj. Og hvad er det andet for en bog? Nu, så snart tyskerne er ude af landet, så skal du bare se, så er der simpelthen ingen anden uvej end retfærdighed. Det er først den nye regering, der gør det her. Socialisere alle værnemagtfabrikkerne. Det er simpelthen nødt til, hvad skal det også gøre ved dem? Svar mig nu ærligt, Kaj. For det her, det er ikke Socialdemokratiets historie. Du har vel ikke roet dig ude i Norge, vel? Det er Socialdemokratiets historie. Du kan selv tage og læse den. Og hvad er det andet for en bog? Det er en ord om noget, der her. Mere værditeorien. Af hvad? Ja, det er altså den, der beviser det hele. Men den skulle kun for via komme så skide med den. Hvor har du den fra? Jeg kan så godt lide dig, Kaj, fordi du er altid at være rigelig over for mig. Det er en bog, jeg har lånt af Børge for fanden. Ja, det tænkte jeg sgu nok. Så er du også en kvejpande, Kaj. Børge er god nok. Og hvad med hans far? Røde Robert, som der altid har været ballade med. Jeg kan nemlig huske, da jeg var lille pige under en stor arbejdsløshed i 30'erne, op på tårt, da de demonstrerede. Der tævede politi Røde Robert med knipler, så blå løv ned i ansigtet på ham. Sådan er han nemlig. Og Børge har noget af det samme. Elinor, jeg er ikke roet du endnu. Ikke sådan noget, som du tror, for jeg er ikke nogen helt. Men du må bare forstå, at det her, det er alvor for mig. Jamen, må vi lave om på verdensordenen, Kaj. Det er at pjatte sin tid væk. Og du kan ikke engang forstå det, siger du. Teorien og alt det der. Hvordan kan det så være alvor? Jeg kan sgu da mærke det på mit vand. Af hvad? At sådan som det er nu, det er ikke verdensorden. Der må der komme en ny tid, for fanden. Der kommer ikke noget godt nyt, hverken fra Røde Robert eller Børge. Jamen det kommer slet ikke fra øst, ikke fra begyndelsen af. Der lysner det sgu ikke i øst, men i vest. Det hele er baseret på jagttagelser fra industrien i forrige århundrede. Har du aldrig hørt om de engelske fabriksbørn?
Lavede de børn på fabrik? Og lad være at gøre grin. Det var arbejdebørn. På 6-7 år. Du blev sat til arbejde i fabrikkerne. 12 timers arbejdsdag. Du var kapitalisterne gav min løn. Så de døde simpelthen af sult og overanstrengelse. Det har jeg sgu da forstået. Ligesom i koncentrationslejrene. Åh, det er løgn. Og det der med koncentrationslejrene, det tror jeg slet ikke på. Det er alt for overdrevet. Så læs Børns bog. Jeg vil ikke røre den med en ildtang. Børn? Ja. De skal nemlig have oprejsning. Og det skal de ikke have russerne. Det skal de have os her fra Vesteuropa, for det ejer vi os nemlig meget bedre til. Til hvad? Socialismen, for fanden. Der ejer man jo i fællesskab. Og vi skal selv vælge vores lærer. Det er sådan en slags andelsbevægelse. Det skal der nemlig en meget høj demokratisk kultur til. Og det har vi. Nej, men boligbyggeriet, det snakker far jo så meget om. Vi har jo råstofferne stort set, så nu må der gå vældig boligbyggeri i gang. Der tror jeg godt, vi kunne blive forgangsland. Sandsynligvis er det der, vi først vil sætte ind. Men nu skal vi først have socialiseret teglværkerne og cementindustrien. Så skal du bare se, så er det slut med at bygge rigmandsvillager. Nu skal der bygges for folket. For os. Det er os, der skal bo der, elsket. Nu er det slut med at knække violer i Valhalls have, du. Kaj, hvad er det, der er sket med dig? Jeg tror sgu, jeg er ved at blive voksen. Men du kan da starte med at blære i Socialdemokratiets historie, i hvert fald. Arbejderkonen og en af arbejderbevægelsens grundpiller. Merværditeorien. Har du læst den? Ja. Børges bog? Ja. Jamen, har du forstået noget af den? Ja, det er sgu ikke svært at forstå. Det var sandt. Så lad os høre. Ja, det kan jeg da sagtens. Men er du da gal, mand? Det er ikke noget, man skal ubassonere til alderen ved. Det må vente til landet bliver frit. Der findes et særligt råprodukt, som alt imens det bliver forbrugt, der skaber det en ny værdi til gavn for vores industri. En gylden frugt med blodig saft, det er arbejdernes arbejdskraft. Værdien af arbejdskraften er bestemt af arbejdstiden der, kan give den løn, der slet og ret, kan dække dagligdagens budget. For uden dette skaber vi et mere arbejde med mere værdi. Lad os sætte, vi bruger formiddagen til underhold, men så er sagen om eftermiddagen, der laver vi mere værdi, som samfundet overser. For vi får aldrig dækket an den underhold, som ligger land. Vores merværdi går udenom os til kapitalisten, og hans rost, det er den, han investerer med, det er den, som han regerer med. Det er eftermiddags arbejde, som vi helt gratis gør til merværdi. Det er klart, at der skal investeres, alt fremskridt må jo respekteres, men der er ikke gjort fremskridt i hele spørgsmålet om vores merværdi. Vores ret til vores ejendom, den lusker man sig udenom. Vores slægt blev snydt fra første færd af konge, fære, land og herre og kirken. Den lå ikke de små fabriksbørn kommende, de kunne gå. Til de faldt om som baglige, de blev sgu snydt for mere værdi. Alt hvad mørene har grædt, fra feber, gøjs og kroner et. Alt hvad færerne har lidt, er gået til kapitalist profit. Finansen gik på simpel rov, det er mere værdi end simple lov. Sådan vokser kapitalismen op, imperialismen sluttede trop og skændede hver koloni med høj finansens barbari. Vores velstand, vores demokrati er skabt på rov af mere værdi. Den store finans, vi læges af, den må vi spørge en skønne dag, om den mon egentlig egner sig til at vise os den rette vej. To verdenskrige har den ført, nu må det løb sgu snart være kørt. Der står på vort tids regnebræt det spørgsmål, hvem har ejendomsret, og jorden rundt svar kvinde og mand, vi ejer vores eget land. Det er os, der ejer industrien, vi
ejer nemlig mere værdi. Arbejderkonen sidder derhjemme og flygter. Drømmer sig sammen med manden og sønnen, sammen med millionærer og amtmænd, grever, baroner, til cotillon i den borgerlige. Fører sig ikke gå ind og klør sig sådan på her og der. Jeg fortjener ej at hilde. Ja, det er rigtigt, bare være beskeden. Del du med mig, min pigerlige. Tror de Lisbeth, hendes mor er sådan fin. Men der er flere, som æren har. Men hendes far er landsretssagfører. Kom kun, min kære gamle far. Det er nu, jeg blev revende ravskøre af det hestetrav, jeg hører. Nej, nu stiger sgu kunsten. Er det dig, Kai? Er der både til hester til bils, Kai? Hej. Hej, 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 Kai, bolle, hej, Kai, tak fordi du kører herinde. Hild vor auto, bud og ombud, hild vor velfærdsskyldne skin. Nej, det er for dårligt, Kai, at blive borgerlig, Kai. Det er et moras. Du hører ikke til dem. Jeg har aldrig kendt mage. Kai, bak tilbage. Kai, giv den gas, og så siger jeg, kom hjem. Nej, bliv hos os, min ædle far. Lyt dig til mor, den proletar. Og den dreng har jeg slidt og slæbt for. Borgerne kårer dig snart til. Fugleflugt, konge, hvis du vil. Hvad skal du dog den galej, Kai? Sig dog nej, Kai, skib og al deres sympati. Men nu du er der, så spørg dem, hvad der er blevet af arbejdernes merværdi. Vi arbejdsfolk har vundet sejr med vores gyldne skin, ejendom, køleskab, tv og bil. Hører vi frem på motorvejen, som ejser alle høj og lav. Speedometret angiver friheden, når vi sætter i færdselskøen. Sådan ens for alle ligheden. Arbejdsfolk, der har fået vogn, kæmper kun mod færdselsloven. Socialist og proletar sand. Tvær vi jo på autostraden. Sæt du nu autostraden. Hild dig,
tak, hvor alle vi dig og vogn. Men ej, hvor kamp skal gælde bare færdselsloven. Nej, nu til kamp i højregang mod socialisterne, de gående og cyklisterne. Hør ind et sidste fredens ord. Ej, må vi glemme gamle mor. Ti, hun er over med på galejen. Nu skal hun have sit hæderstegn. Nu ikke noget pjat, Preben. Moder din ædle pandeskal. Hvad er du godt dasker med, dreng? Brydes ved dette borgerval. Det er sygt af dem, jeg snakker med alle mine heste selv. Du stræd for os indtil du faldt. Nej, du må ikke, Preben, jeg bliver så flov. Tak for din dåd, du jordens salt. Ja! Tillykke, Elnor, tillykke. Ja, tillykke med det, Elnor. Vi hører, du er blevet æresmedlem af den borgerlige forening. Men du har render godt så slidt. Glæd dig, Elnor, du har Elnor. Tak alle sammen. Det er næsten alt for meget. Det kom faktisk helt bag på mig. Jeg spiller naturligvis på vaskepulver og den slags, men jeg har aldrig... Men når jeg minder, jeg fortjener det, så vil jeg da ønske mig et lille parcelhus. Et plans, så vi kan få vores eget, og så drengen kan få sit eget værelse, og vores eget soveværelse, og hobbyrum, og have, og haven, haven, så blodet sprøjter! Morakker! Lad være snak til hende! Tillykke med det, Elnor! Vi hører, du er blevet kåret til årets morakkerdronning! Morakker! Lad være snak til hende! Har I hørt nu at tage et hjemmearbejde? Morakker! Ignorer hende! Er heste ellers ikke fængselsarbejde, Elnor? Ignorer hende! Morakker! Nej, det er så pinligt, det her. Nu kommer jeg lige til at tænke på det. Hvor kan jeg gøre mig selv? Er der ingen steder, jeg kan gøre mig selv? Her mellem folk med ejendom, kommer man ej i tanke om. Særlig er glemselens øjeblik. Glemsel er herskernes taktik. Ikke tænke nu, lad os drømme du. Tæl de lyse timeslag. Ej, de slag som verden kan glemme nu uretfærdigheden. Husk, vi har dog kærligheden. En rose for arbejderkonen blev morakker. Nu sidder hun hjemme og mindes, hvordan den forlod arbejderbevægelsen. Der bliver jo sagt, at der findes et fællesskab mellem os arbejder. Men det er løgn, det er løgn, det er den stiveste lårrette løgn. Sådan fortæller de gamle jo altid om, hvordan de var fælles. Dengang gik en ind for alle, og alle for en, som man siger. Jo tak, men ingen er jo noget at miste i kamp mod de rige. Arbejdsplads, baggrund, elendighed, fattigården, alt var det samme. Men nu er tiderne blevet bedre, nu tjener en arbejder penge. Nu har en hver mere nok i sit eget. Nu har vi lært af de rige kapitalister, hvad penge vil sige. Guld, det er ikke en ting, man er fælles om, det er noget, man rager til sig. Radio og køleskab, bil og tv, det er noget, man rager til sig. En i må alle, og alle må en, sådan går alle må alle. Velstand på konto og afbidrag, mere end arbejder ikke råd til. Snart er det slut med at strejke, for strejker har arbejder ikke råd til.
arbejderkampenes fællesskabsfølelse høre til fortid. Nu har en vær mere nok i sit eget. Morakkeri, det er at tage konsekvensen og sprænge akkorden. Stå ved maskinen og pukle og håbe at går den, så går den. Helst skal man ski alle de andre en handfuld, det er det man skal nå til. Ensomhed, ensomhed, det er det eneste en arbejder har råd til. Sådan ser fremtiden nu. Nu er det slut med at være kammerat og hjælpsom. Vunden fyldt fællesskab, når der ikke længere er nog at være fællesom. Nu vil vi have vores frihed til os og arbejde for meget. Nu har en vær mere nok i sit eget. Tog du skoene af ham? Ja, ja. Hvad er der sket, elskede? Han må slet ikke lege i sengen. Det er muminprincipper, det ved du godt. Nej, nej, sæt dig nu lidt ned, så skal jeg nok... Tag den nu med ro, Kaj. Jeg skal ikke forbindes. Det er bare en huafskravning, sagde de. Hvor er du været? Jeg kiggede jo efter dig som sædvanligt, men så måtte jeg tage hen på vugstuen og hente drengen. Han sad der helt alene tilbage, og han har spurgt og spurgt efter dig. Det er 3 timer over fyraften. Er du faldet? Nej. Men hvad så? Jo. Hvor? På hoved ned ad trappen. På maskinfabrikken? Jerntrappen? Ja. Jamen, lille elskede dog. Nej. Nej, jamen blod. Jeg skiger med det, det er jo ikke det. Det er jo ikke det, det er jo bare en huafskravning. Lad mig nu hjælpe dig, Elinor. Jeg trænger ikke til hjælp. Du må da have plaster på. Jeg bliver skubbet. Måske skulle jeg lige sætte mig ned i øjeblik. Det var godt. Sikke en rejlig. Skubbet? Hvordan... Af hvem? Dem alle sammen. Da vi gik ned, så var der nogen, der skubbede. Jeg kunne tydeligt mærke det. Og så faldt jeg. Deres ansigter. Jeg nåede lige at se deres ansigter. Jeg kunne næsten ikke kende dem. De var ligesom fremmede. Med en Grete og Inge. Jeg er sikker på, at det var dem. Men det var dem alle sammen. Og så kom de løvende og trøstede mig. Jeg var så flink. Og det var nok uheldigt, sagde Inge. Og de ville hjælpe mig over på skadestuen. Men kunne vi eje på skadestuen? Jeg skal nok klare mig selv. Og så gik jeg om bag ved kælehuset og stod lidt. Det var satans. Og så gik jeg en lille tur. Lidt ud af byen. Og sådan tænkte lidt over det hele, til det blev mørkt. Det var satans. Men vi må have det til læge, når vi nu har fået hjernerystelse. Man kan få mere af det. Nej, vi må ikke fortælle det her til nogen. Vi må aldrig snakke om det mere, vel? Nej, hvad fanden? De kan sgu da ikke tillade sig, og selvom du... Jeg er ikke morakker. Nej, men selvom jeg er uenig, men I må have været uenige om et eller andet, ikke? Der må have været et eller andet, som I... Lad dig nu være, Kaj. Nu behøver du ikke skjule, at du har vidst det hele tiden. Jeg har da godt nok set, hvor kære er det, du har gået og været i lang tid. Men de har vel stukket til dig, kan jeg tænke. Men jeg synes ikke, det var noget at snakke om herhjemme. Jeg vidste heller ikke, hvad jeg skulle sige. Men jeg er ikke morakker. Men du ved, jeg har det sådan, at når jeg går i gang med noget, så skal der også fra hånden. Ellers er det ikke sjovt. Der er jo ikke meget skæg ved at stå ved en maskine i forvejen. Der skal ske noget, sådan at det kommer ind ved. Men det har man ikke lov til, for man skal nemlig kæse sig. De kunne have slået dig ihjel. Hvad i helvede bilder de sig ind? Nogle beskidte høns. Nej, pas nu på drengen. Man skulle kraftstejl med at gå til politiet. Nej, Kaj. Det må du ikke. Nå, jeg ved det godt. Det her, det skal ikke ud. Og jeg kan jo heller ikke bevise noget. Der er jo ingenting sket. Vi har bare gået og gnavet i hinanden, pigerne og mig. Ak ja, det er jo snart igennem et helt år. Og så nu til formiddag, så skændtes vi. Og så i frokostpausen, så sagde jeg til dem, at de var nogle dovne svin. Og så hele eftermiddagen, der har vi ikke sagt det ord til hinanden. Hvorfor siger du ikke noget? Nu synes jeg, du skulle se at få et plaster på, Elinor. Ja, god dreng, har du spurgt og spurgt efter dig. Hvad skulle jeg sige til sidst? Hvis jeg fandme ikke, hvad jeg skulle. Jeg er ikke morakker. Det er de andre. De er nogle dovne svin. Hvis du bare får et plaster på, så lægger sådan en knæk sgu da ikke mærke til noget i den alder. Har man ikke lov at sige sandheden, måske? Jo, jo. Men først og fremmest må man jo kende den. Arbejderne er nogle dovne svin. Nå, du er bare følelsesbetonet, Elinor. Du ved jo godt, at med de nye maskiner, der stiger produktionen mere og mere og tempoet. Efterhånden bliver det ikke arbejdernes muskler, det gode år mere. Nu bliver det nerverne. Ja, det skal jeg sgu love for.
De ser også meget nervøse og oprevne ude, pigerne, når de evigt og altid hænger ude på lokummet med en cigaret i flappen. Du er jo også godt, at hvis vi holder igen, så er det kun i lægekampen mod arbejdsgiverne. Ja, der har I fundet en behagelig mor at kæmpe på. Synes du, det er behageligt? Men når maskinerne nu laver mere og mere, så må vi holde igen på produktionen. Ellers går der jo mere og mere fortjenesten til arbejdsgiverne. Vi må have kompensation på en eller anden måde, så længe vi ikke har kontrol over fordelingen af fortjenesten. Det hele er et spørgsmål om ejendomsforhold til produktionsmidlerne. Ja, det ved du sgu da meget bedre end mig. Det er kraft af dig, der har lært mig mere værdi teorien. Hvis vi arbejder, hvis vi ejede maskinfabrikken, så var der ikke en kat, der ville gø, fordi du puklede tværtimod. Så ville de andre jo tjene på dit arbejde også. Kan du ikke se det? Nej. Hvor kan du så, Elnor? Vi vil alle sammen tjene mere. Du på akkorden, og vi andre på andelen. Men så længe vi ikke har magten. For fanden, Elnor, vi har jo ingen magt. Så tag den. Hvad? Tag den. Tag dig den magt. I stedet for evigt og altid bare at snakke om den. Må gå demokratisk til. Vi har demokrati her i landet. Skulle der ikke de steder, hvor det virkelig gælder nu? Demokrati? Betyder det ikke folkestyre? Hvad så med den unge Schmidt? Han er på vores alder, og det er ikke bare maskinfabrikken, han bestemmer over. Nej, han har ejendom og grunde i hele byen, i hele landet, siger de. Og konen tager til Paris, bare hun skal have en ny hat. Og jeg kan ikke få lov at arbejde så meget, som det passer mig. Hvad er det for folk, der styrer her i byen? Ja, demokrati på det politiske område, det må vi udnytte. Og hvad så med borgmesteren? Som de fortæller om, at han gik rundt i sine unge dage på arbejdspladserne og råbte op om, at nu skulle de knække sablen og knuse kronen og kvæse kirken og alt sådan noget. Og nu går han rundt og samler ind til statuen af kongen til heste på rulleskøjterne i jernbaneanlægget. Jamen det er sgu da en fornærmelse mod kongehuset, at deres modstandere er blevet til sådan nogle små fedtsyle. Der er jo ingen værdighed i det. At det er folkestyre. Og hvad med Carl Olsen? Far siger det selv. Han har nemlig arbejdet sammen med Carl Olsen. Men så snart Carl bliver minister, siger far, så bliver han fjern i blikket. Og jeg kan ikke få lov at arbejde så meget, som det passer mig, uden at jeg bliver... Slap nu af, Elinor! Du vil jeg slap af! Det er nemlig dig, der får mig ind på alt det her. Jo, det er! Lige siden dengang under krigen, for der begyndte jeg nemlig at interessere mig for det. Politik og den slags. Men lige siden krigen, der har vores politikere ikke haft andet i hoven at komme tilbage til deres gamle ben og melde deres egen kage. Jeg har nemlig gået i lang tid og ventet på, at der skulle ske noget, men de vil ski også en hatfuld, og nu skal der også være slut. Og småfolk, vi har simpelthen ingen anden uvej end at råbe den politiske magt. Jamen, hvad bruger I den til? Bare vent og se. Så snart der kommer arbejderflertal i Folketinget, så skal du bare se, hvad der sker. Der vil ikke ske en skik, hej. For arbejderen bryder sig slet ikke om at have magt. De vil bare have det godt. Drive den af og tjene penge på det. Men så snart vi kommer til alle besværlighederne, for det giver nemlig en masse besværligheder, rigtig at have magt, rigtig at eje noget, for så føler nemlig ansvar med. Men arbejderen tør ikke tage et ansvar. Så nogle små beskidte kujoner. Frihed uden ansvar, det er det, de vil. Sig heller os, Elinor. De står ved maskinerne, dødvaske. De føler ikke en skid ved det. De gør det ikke engang af pligt, de gør det kun for penge. Små, bange. Fabrikslurkale. Og hvad tror du, arbejderne regner dig for? Det vil jeg ski på, for jeg foragter jer. Hvordan tror du, arbejderne kan komme videre med folk som... Kors, som... hvor jeg dog foragter jer. Du er den sidste i hele verden, jeg havde troet det her om. At hvad? At de skulle komme og fortælle mig, at du er en dårlig kammerat. Er du skuffet over mig? Grejer du over mig, Kai? Det nytter ikke. For det er værre endnu. For det er løgn. Jeg foragter jer ikke. Det er som om I slet ikke kommer ved. Hvad kommer socialdemokratiet mig ved? Nu stille, Elinor. Jeg ved ikke, hvad du siger noget om socialdemokratiet. Så går jeg. Jeg vil ikke høre. Der er måske ikke så mange heldige i det parti. Men det er nu alligevel socialdemokratiet, der varetager vores interesser lige fra vi fødes af. Tror du? Så må du hellere gå til kommunisterne, så skal du se, hvis interesser de varetager. Nu kan du bare se, hvordan det gik i Tjekkoslovakiet. Og hvad med NATO? NATO var nødvendigt. Det var Tjekkoslovakiet måske også. Hvis vi er lurkale for vest, så er de det sgu for øst. Nej, der er ikke rigtig nogen stemme, man kan hælde sit hoved til. Men jeg skal nu nok se at finde arbejde, som jeg kan se herhjemme og slås med. Hjemmearbejde? Dag og nat, hvis det passer mig. Uorganiseret. Hvad kommer fagforeningen mig ved? Du kan sgu ikke med, du er fagforening. Du skal også tilbage til maskinfabrikken igen. Maskinfabrikken kommer ikke mig ved. Det gør den sgu da. Det er sgu da der. Det er sgu da de to steder. Det er der, vi er vokset op. For fanden, Elinor, du er fabrikkens dygtigste. Ja, det er du sgu da. Du må da for fanden hen og vise de tøser der, du ikke har slået du. De kommer slet ikke mig ved. Der er ikke noget at kæmpe for på maskinfabrikken. Jamen, hvad vil du kæmpe for herhjemme som uorganiseret? Vores dreng. Det er jo siden, de har fået ham. At jeg har fået et ekstra tempo på.
Og herhjemme kan jeg da få lov. De riges børn får en god uddannelse. Vores dreng skal også have en god uddannelse. Han skal nok få en god uddannelse i alle tilfælde. Men han skal ikke blive arbejder. Jeg skal sætte hele mit liv ind på, at han aldrig bliver arbejder. Han skal ikke blive et stykke småfolk, som der altid bliver trådt på. Han skal have arbejde, som kommer ham ved. Han skal komme til at eje noget. Han skal have sat med at blive en fri mand. Eller vil du måske gerne have, at han skal blive arbejder? Han skal blive, hvad han har evner til. Se nu heller få et plaster på, eller noget. Her kunne drengen længes jo derefter. Jeg vil ikke se ham. Hvad? Jeg kan ikke lide ham. Jeg kan pludselig ikke lide ham. Du må hjælpe mig, Kai. Jeg vil ikke se ham. Jamen, lille elske. Lad mig nu hjælpe dig til lægen. Du er jo syg, Ellen. Gud, vil jeg ej på skæstu. Kom nu, Ellen. Om ikke andet, så må du se at få en lægeklæring, og så skal de kraftstejlme komme til at betale dig erstatning for det her. Hvem? Pigerne? Nej, maskinfabrikken, de har jo deres ulykkesforsikring, og du falder ned ad trappen. Jeg er ikke faldet ned ad trappen. Maskinfabrikken skylder ikke mig, no. De skylder dig satme for merværdien. Merværdien? Du har slidt og slæbt at være underbetalt i det foretagende, lige siden du kom ud af skolen. De kan ikke engang give lige løn for lige arbejde, og de har sgu da penge nok, for slet ikke at snakke om forsikringsselskaberne. Ulykkesforsikring. Og fanden, Elinor, jeg er jo ingen mand. Lad nu være. Kom nu og få et plaster på såret i hvert fald. Jeg går med dig. Du kommer ikke mig ved. Jeg siger tak for alt, som vinden har fortalt. Arbejdersønnen danser med sin borgerpige. Nu er der valg i den borgerlige. Præges han deraf, og i hvilken retning? Borgersønnen synes ikke om ham. Er verden dig for trang, så lyt til din sang. En sang for lykketag. Og livet det er det, at man forandrer sig, og det er ved at grænske de meget forviklede processer, som man skal kende minden. Man er blevet et menneske. Det store øjeblik, hvor man erkender, hvor tanker tælles ned og går på fart, hvor verdensrummet åbner sine hænder og modtager en lovmæssigt soleklart. Så alting lyst man misser ligesom sniblen. Herregud, ens fortid foregik jo i dæk. Nu ryger man op gennem skal til hver sit tre trin. 2-1-0 og mødes med verden udenfor, det skulle skæg. Et forår er på vej imellem dig og mig. Nu slutter vi en pagt. Se sandet nemlig den, at det er sådan et varmt porøs sekund, at selve livet sker i. Man er som regn på jord og ånd, og åbent ud må verden lige til at modellere i. De korte øjeblikke, hvor man præges, det er dem, der former resten af ens liv. Det er dem, der snitter sår, som aldrig læges. Sekunder med historisk perspektiv. Et menneskeliv er noget djævelsk vigtigt. Mit liv er sgu det største, der er sket. Og bare man nu kunne blive præget rigtigt. 2-1-0 nu bare slå ørerne ud og vær beredt. Næh, jeg kunne godt tænke mig at komme på en kibbutz. Det kunne jeg satme også. Du gjorde det forbi, du gjorde det forbi. Jeg bryder sammen. Jeg bryder sammen. Du gjorde det forbi. Du gjorde det forbi. Jeg bryder sammen. Jeg bryder sammen. Min mand er ikke en lalletante, som alle og enhver kan præge. Tilpæls tamme stikling. Et voksen menneske må have mod til både at kunne og at ville vælge sin udvikling. De skønne lange dage, hvor man kan svælge i fremtidsromantik og vælge flæng. Det
Det er skønt, indtil man pludselig skal vælge. For livet, så det er slut med at være dreng. Den valgproces kan hjernen godt blive træ af. For valg og prægning er et vanskeligt par. Man er jo præget, og det bærer valget præg af. Hold kæft, bare alt kunne blive, hvad det var. Og går der sgu spændende, det er åndeløst stort. Dette vekslende spil, tilfældighed mod viljen. En gud mod et jeg vil, hver gang mennesket bliver til. Det store øjeblik, hvor alt får mening. Når tilfældighederne swinger sammen i klaveret. Til prægning i den borgerlige forening. Nu skulle man øde i hvile noget forkert. Jeg bryder mig ikke om den måde, han danser på. Det store øjeblik, hvor viljen i os vil vælge skæbnen og forandre alt, er kun en illusion, vi kan kun give os. Gud i vold, der vær og ville vælge, du er blandt. Øverst er Gud, Gud er abstrakt. Men så kommer paven med en festlig violet og fløjlsbehandsket jernhånd. Allerede her blandes værstlige ædelsten ind i pyramiden, som består af industrifolk, præsidenter, generaler, kardinaler, konger, cocktailsdiplomater, industriens videnskabsmænd, ærkebisper, popfolk, topjurister, bisper ned til præster, pædagoger og kunstnere og journalister. Eliten cementerer denne gyldne pyramide med en god og kraftig jernbeton af folkets troværdighed, af folkets gode tro. Folkets tro er vores styrke. Folkets tro er vores fremtid. Troen på den gyldne pyramide. Troen på os. Eliten, eliten, tro trygt på os. Torben Smidt, som arving til maskinfabrikken, er du udvalgt til at være først. Som søn af driftsingeniøren, er også jeg udvalgt. Gregers Andersen, din far er bankdirektør. Du er udvalgt blandt de første. Frede, forsikringsagent, også udvalgt. Borgersønnerne tvinger arbejdersønnen hjem, tæver ham, ødelægger hans jakke, for han ikke skal komme igen, og udtrykker deres glæde over politiet. Natten er så stille, politimesteren er til fest. Sammen med vores fædre, i en slags borgerlig pæn incest. Hvor embedsstand er blottet for uhederlighed. Naturligvis, vi er jo mellem brødre, vi tager os med den ærligste selvfølgelighed. Helt loyal, kollegial, jo vi er. Freden er total. Vanden er så stille. Den fuldendte betjent er en vagtmand. En står ret og giv vagtmand. En mand, vi kan være bekendt. Folkets første offer til og for os. En soldat. Vores børns ven. En høflig og god kammerat. En magtesløs, lydig socialdemokrat. Lad os tale i den gamle stil. Lad os tale om horn. Disse stridende unge horn. Man løber af sig. I den gamle stil, så det gjalder i Norden. Løb dem af jer, her er ungdommens form. Tab på ferier som matros. Der er udstrakt frihed for en borgerlig ungdom. Gør til Sørens år. Dagens bas er studentikos. Politifolk har humor. Pludselig kan den komme over mig. De forstår vores luner. Trang til en lille sjovere streg. Jeg bliver pludselig inspireret. Politibetjente er erfarne mænd. Nu har vi afreageret. De ved sgu godt, at vi er samfundsbevarende mænd. Lad os tale i den gamle stil. Lad os tale om horn. Vi har løbet frihedstrangen af os. Nu den blev helt senil.
men stadig skælmsk og forsåren. Hviler sødt og blidt med gammel fin profil. Politiet holder vagt. Hvis vi ender smukt, så tager det glatte borger, så pænt og pynteligt med skæve smil. Men som mænd, der har magt, men arbejdersønnen vil til bal igen. Arbejderkonen støtter ham. Det er ham, der har ret til at danse i den borgerlige. Endnu spørger mere værdi teorien. Arbejderkonen får alle tiers idé. Lån ham dit det blå sæt. Nej, kraftstejl, men nej. Så nogen som os, småkostfolk, vi er tvunget til at se sandheden i øjnene. Skime teorierne, livet selv, har lært os, vi skal ikke være for højrøvet. Midt i blåset, det skal i hvert fald ikke bruges til den slags. Arbejdsgiverne og arbejderbevægelsen har fundet hinanden. Der er en fin balance, for vi er bundt sammen og trækker hver sin vej. Men hvis den ene skærer båndet over, så ryger vi begge to, og så er vi færdige med at se godt ud. Midt i blåset, det skal i hvert fald ikke bruges til den slags. Gensidig respekt, det er vejen fremad. Som øst og vest, der er en fin balance. De var så højrøvet forhen, men nu har de fået respekt. Og Kina skal blive tvung til det. Hvis ikke vi bruger tvang, ja, så er vi færdige med at se godt ud. Midt det blåset, det skal i hvert fald ikke bruges til den slags. Sådan vil godt og ondt stå imod hinanden til evig tid. Det er skrub forkert og gør oprør mod det onde. For oprør, det er ondt. Det drejer sig om at holde balancen. Forandring, det er ondt. For så er vi færdige med at se godt ud. Midt det blå sæt, det skal i hvert fald ikke bruges til den slags. Om så alle jer unge protesterer til jer på åben gage. Det er synd for ungdommen. Jeres fremtid bliver spoleret. Og hvis der går hen og bliver krig, ja, så er det farligt. Det er sgu døen, og vi får god besked. Og så er I færdige med at se godt ud. Midt det blå sæt, hold så op med det der. Hvem hvad? Ja, I sætter og rotter jer sammen. Jo, hun ikke gjort noget for. Hvor gør I så, I sætter og rotter jer sammen? Så nogen som os, småkostfolk. Så gå for helvede ind og prøv den jakke, så vi kan få fred. Med arbejderen ved rettet kører arbejdersønnen igen til bal i den borgerlige. En lille sejr, men bedre end ingen. Arbejderkonen sidder alene tilbage og fantaserer sig til en slutning. Så er det i orden, mor. De har indset, at de har uret. Åh, gudskelov. Vunden. Jo, jeg havde jo fat i direktør Schmidt, og så sluger vi jo lidt frem og tilbage om merværditeorien. Og så måtte han jo da også indrømme, at kapitalisterne har uret. Det viser sig, som de har været klar over det hele tiden. Lige siden første verdenskrig har vi været ude at ski, sagde han. Åh, lad vær, Kaj, det sagde han ikke. Det er sandt, mor. Vi er færdige med at se godt ud, sagde han. Nej, nu må jeg sætte mig ned. Vi har indset, at vi har uret. Hvor de frie vil kun et skuret. Kun til søndags ud. Og hverdag var den nøj. Gik i moral diktatur. Men hvad han blev til? En bøsøn med normal forbruger. Nej. Det her er vores valg. Nu har vi set os selv i spejl. Hvem er frit stille om os? Hors hvor vi skam os. Derfor vil vi overgive vores frem til jer. Intellektuel at glæde helt ud af sig selv. Nu vil vi sammen føre an. Magister, mur og arbejdsmand. Bravo! Et nyt
lige få dit hurra for den danske arbejderkone. Hurra, hurra, hurra. På fagforeningernes vegne vil jeg gerne have lov at takke. Det var godt, I blev fornuftige. Så skiv jeg med drengens jakke. Her skal også lyde en tak til hele socialdemokratiet, hvor vi lærer altid kæmpe mod i mobbergøjseriet. Så skal jeg hilse fra min kone. Hun vil gerne lade sig forsone. Nu er hun jo ladt i stikken uden for maskinfabrikken. Men I når lade sig forsone. Kom tilbage til din trone. Glem nu smerten, glem nu skrigen. Kom tilbage til industrien. Heldigvis er man da fingernem. Jakken skulle nok kunne ræse. Hvis man forandrer den helt om, den bliver jo en del anderledes. Men han kan bruge den til skolebrug. Den duer jo ikke mere til festbrug. Nej, der må gøres en indsats. Det er godt, at jeg har mine hest nu. Bare man kan gøre en indsats, så er livet ikke så slet bevendt. Jeg skal nok sørge for, at han står i et flot nyt sæt tøj som student.